Varmemesterordningen er tryghed på abonnement og en garanti for en moderne, energibesparende fjernvarmeunit for både vores nye og eksisterende kunder. Med varmemesterordningen installerer, servicerer og vedligeholder vi din unit, så du slipper for besværet. Og når dit anlæg engang trænger til at blive udskiftet, er et nyt anlæg inkluderet i ordningen. Du kan tilmelde dig varmemesterordningen på vores hjemmeside. Når vi har modtaget din tilmelding, aftaler vi et tidspunkt, hvor vores varmemester kan komme forbi dit hjem, gennemgå dine installationer og planlægge det videre forløb sammen med dig. Når din nye fjernvarmeunit er leveret og installeret, og vi har sikret os, at det hele kører som det skal, får du en instruktion i, hvordan du betjener din unit, så du har helt styr på, hvordan den fungerer. Har du spørgsmål eller brug for hjælp, er vi kun et opkald væk. Bagefter kan du læne dig tilbage og glæde dig over, at din nye fjernvarmeunit er energieffektiv og gør det nemt for dig at have fjernvarme. Læs mere på middelfartfjernvarme.dk og tilmeld dig i dag.